talte lidt tidligere om den her R9 for syre. Og den er god. Og der er han lige nøjagtig. R9. Som vi nævner ham, så scorer Lord Hjort med ham. Og det er bare køligt lavet, det her. Det er fint, bror. Kommer til at trykke firkant to gange, tror jeg. Lægger sig ned med begge midtstopper der. Bokser over endnu. Ej, de er selv skarpe ud. Kan man også bare sige. Og den her præstation vidner også om det. Ja, men det er jo ikke, fordi det er prangende. Det er fint, bror. Nej, men, vi mangler også lige at få dem se, altså se dem blive matchet mod de allerbedste. Ja, det er så Horsens, Sobro og så Nordsjælland nu. Det er korrekt. Og der skal de vinde. Det er sjovt at se dem mod Vejle i Midtjylland. Jo, men Vejle, næste uge. Vejle skal også vinde over Helsingør og Esbjerg, og dem tabte de til. Ja. Ikke offside. Det er godt spillet der. Ja, så sidder vi her og snakker den her kamp færdig. Og så går Cruz ind. Den første kamp. Ja, så vi så en vild kamp om Marcusos side sidste uge. Det kan være, der kommer vildt her igen. Han starter fuldstændig, som han gjorde i sidste uge. I sidste uge mod Klinke for Hobro, der var han foran med 4-0 efter 38 minutter. Man kan også sige lige, hvad fanden man vil, hvis man bare går ud og gør det der fra starten af kampen på et niveau, der er langt over de fleste i ligaen. Jeg kan også, der er en af hans kampe her. To første, der lavede en aflevering ind på en angriber, der scorer lige efter. Og det er de færreste, der ser den aflevering. Han kom ud af det blå. Altså, fordi han Luka Joe måske får skabt noget af det. Gør han simpelthen! Vi har en kamp, venner! Okay. 1-1. Og så skal jeg skynde mig at sige, hvis Joe får scoret en enkelt pind mere, så er det altså to udbanemål til Nordsjælland. Hvis og hvis og hvis, ja ja. Men så skal Marcus også op og score to. Det er også et godt genpost det her. Og, der er ikke offside. Jeg tror, den er der. Og den udnytter han. Marcuso, den mislykket offside fælde. Og han gør det til 2-1. Så ser han jo lynhurtigt. Marcus. Ja, det ligner, der kommer en mislykket offside fælde. For Joe. Får bare puffet videre. Så får han fyldet målmand. Jeg afventer hele tiden. Oha. Ja, hvor er det lækkert. Lavet det høj, høj klasse. Det vi ser fra Marcuso lige nu. Det er to gange, er det ikke det? Han laver lige et træk. Han gør det til 3-1. Han spiller flot. Spiller rigtig, rigtig flot. Klasse forskel lige nu. En pliksejr, kan du nærmest sige, til jer, Marcuso. Ja. Du sagde også inden kampen, I er det bedste hold. Det synes du stadigvæk. Ja, ja, det er samme i morgen. Ja, det er det samme i morgen. Men det bliver 3-1 her. Dit elskede Liverpool er bagud 3-1. Ja, desværre. Hvordan har du med det? Meget skidt, desværre. Meget skidt. Du sagde ellers inden kampen, at det her mål her for Liverpool, det var nu er I stensikkert videre. Nå, ja, jamen, de vinder da 3-4-0 på hjemmebane, men det er stadig nede og tabe 3-1. Du ved, hvordan det er at tabe 3-1? Ja, desværre. Ej, nu stopper I med desværre. Både her og Champions League og... Ej, vi skal ikke ud i Champions League. Vi er begge to bare som mænd. Ja. Så det behøver vi ikke at snakke om. Nej. Men hvordan har du efter den her kamp her? Jeg har det fint. Jeg synes egentlig, at jeg gør en fin figur igennem længder af kampen. Men Marcus var bare for stærk i dag. Er det lidt en gratis kamp? Det sagde Cruz. Altså, jeg ved ikke. Sådan, jeg synes ikke, man skal kalde noget en gratis kamp. Men selvfølgelig er det ikke en kamp, vi går ind og regner med at vinde. Men vi følte, at der var chancer. Men jeg havde jo faktisk en hilsen til jer to for Tocci Chukwuane. Den skulle I nok have haft inden kampen, men han håbede på jer og regnede med, at I ville tage den her. Ja. Så jeg er sgu ked af, at jeg ikke sagde den inden. Ja, det kunne være, at det givet lidt ekstra. Skud til Tocci. Han er en god dreng. Han er nemlig en rigtig god dreng. Nu når vi lige har været inde på fodbold. Hvad er FCK? Hvordan har du det der? Du er jo FCK-mand. Nå, så er det her. Jeg tænker, okay. Nej, det er da gået bedre. Men det er stadig muligt at vinde mesterskabet. Det er dog lidt svært lige nu, men er det set bedre ud, men jeg tror på det. Hvad siger nørden? Fyr han nu lort af igen. Ja, han sagde, det var muligt, mand. Hold nu kæft. Nå, ja. Ja, men han er også FC Midtjylland-fan. Ja, det er også det. Der er også fejlet. Men hvordan det ser bedre ud i Superligaen, kan man sige. Ja, det gør det. Ja. I er ubesejret. I skal møde et andet hold, der er ubesejret i næste uge. Brøndby. Jeg fik lige hørt, at var det nørden, der havde en våd drøm om dig og Fredberg, der skulle spille med hinanden? Ja, det kommer nok ikke til at ske. Og det var jeres egen skyld. Så ja, det var det. Det var det, ja. Jamen, jeg tænker, vi skal. Over.